Mit navn er Lotta, og jeg arbejder som medicinsk fodterapeut hos Photoshop Fothälsan i Stockholm. I dag vil jeg vise nogle hælindlæg, hælstøtter til dig, der har ondt i hælen. Vi starter med at kigge på denne her. Hvis du har meget ondt i hælen, er denne her virkelig behagelig. Det er en blød hælstøtte i silikone. Vi har også denne i silikone, som passer godt i travsko. Det er et lidt større indlæg, men også lidt tyndere end det forrige. Dette hælindlæg er meget blødt og aflaster foden, men det giver også en god støtte. Her har du desuden også en ekstra støtte foran i svangen. Det betyder, at støtten i svangen også effektivt aflaster hælen, hvilket er rigtig godt for komforten. På længere sigt og forebyggende er denne sål også virkelig god. Har du højhælede sko eller sandaler eller en sko, hvor du har brug for et indlæg, der ikke ses så meget, så findes der et enklere indlæg, som sidder godt fast i skoen. Et tyndt indlæg til hælen, når du har åbne sko eller højhælede sko. Tusind tak, fordi I har set med. I kan finde mere information på vores hjemmeside